Ja, vi skal nu se en bitte smal film om, hvordan man bjerger høsten i Sinding i 1967. Her 30 år efter, der har vi besluttet, at vi vil prøve at lave en lille videofilm ud af den her gamle smalfilm. Den har fået lidt skrammer her i de 30 år, og det kan jo godt ske, det går lidt ud over kvaliteten. Men jeg skal nok prøve at hjælpe jer lidt rundt, så godt jeg nu kan. Vi er lidt rundt i sogne her, for at se lidt på afgrøderne de forskellige steder fra. Her er vi, det er på vejen fra Østerbording, eller mod Østerbording. Og her står korn ligesom og nye de sidste, der er stilhed, inden det går løs. Initiativ til filmen, det var, at den skulle vises til vores høstfest. Det er jo noget nyt, det har man aldrig prøvet før. Når høsten var bjerget, så skulle der selvfølgelig holdes høstfest. Og der var en 3-mands-komité, der skulle finde ud af det her. Og det var tilfældigvis min morbror Niels Overgaard, der var formand for den her. Og han havde set, at han rendte rundt med sådan en kasse, og kom og spurgte mig en dag, hvad er du render og laver med den her? Og det var jo, så måtte jeg forklare ham, at det var en smalfilmer, som tog levende billeder. 2 dage efter, der var han ved mig igen. Og så sagde han, du skal køre rundt og tage nogle billeder over, hvordan vi bjerger høsten her i sognet. Og så skal vi have det vist. Det er høstfest. Her er vi på vej mod Balle. Det er Ballevej. Og det er Vagn-Brønd, der er ude og kigge. Og det er Byg. Ja, han bæger lidt i det. Den skal være fasthed i kernen. Og der skal være, bunden skal være tør. Og så skal vi også have et stabil og godt vejr. Her er vi ved Henning Bus og bagerst Niels Overgaard, som var manden, der tog initiativ til det her. Og de skal jo selvfølgelig have snakket om, hvornår vi kan gå i gang, og hvor meget, og om vejret nu holder, og så videre. Så der var sandelig meget at snakke om. Det er hustes, vi ser i baggrunden. Ja. Der i 60'erne, det var faktisk en brydningstid. Ja, både for landet, men også for landbruget som sådan. Der var en voldsom tiltag af mekanisering, og det begyndte sig ud blandt andet i sådan et monster, som vi ser her. Det var en magtærsker jo. Det var egentlig en heldig periode, for det viste sig, at der var faktisk mange forskellige måder, man kunne drive høsten på. Ja, men så er vi gået i gang nu, og det var jo dem med binderne, selvbinderne. Ja, de fleste dage var hesten altså skjult ud med en grå færgelsen, og som senere blev til en pæn rød travl, det skal vi vende tilbage til. Det var mejerigården, det var Hans og Frederikke, og det var kendte sag på traktoren. Det er ved Toftegården, det er ved Niels Overgaard, og de fleste af dem, der er kommet igennem scenen, de har nok også kigget. De har nok aldrig mærket til den gamle hus der. Det er også med binder. Og det var jo forfærdeligt arbejde. Alle de næ, der skulle rejses. Altså, det skulle sættes sammen. Her kommer Niels, og Kål, han er i Preben. Og hvis I lægger mærke til, så er det en pæn rød traktor. Og senere så vil vi komme til at se nogle gule magetærsker også. Det kan vi vende tilbage til. Det arbejde, det var her med
det var ikke nok med, at vi skulle have det høstet. Det skulle sættes sammen også. Det var ikke grimme arbejde. Her er Jens Sørensen. Og ja, det var en hård omgang at komme igennem. Jeg kan huske hans hund, men der hed Bob. Og til de forskellige steder, jeg kom rundt, det var helt vilkårligt, og det var også uden varsel. Her er vi ved Olga og Niels Nielsen, det er ude mod Tanskov. Og Olga, hun var særlig gæstfri, men da hun fandt ud af, hvad det var, jeg helt kom for, så var det så ligesom, at begejstringen, den aftog lidt. For hun var særlig interesseret i at blive filmet, og der slet ikke, når det skulle vises, det høstfest. Nå, men så kom de altså op og med i søvn. Og så skulle der til at høstes videre. Og det så ud som om, det var Olga slet ikke tilfreds, eller utilfreds med. Hun vinkede pænt farvel til mig, sådan. Ja, og hvad var så mere naturligt, end lige at vente 5 minutter og vente til Olga, hun kom tilbage igen. Så var der blevet fri fra skole, og det var noget med at komme hjem og skulle til at høre P3 eller sådan noget. Nej, det var værsgo at gå i gang, og det har heller ikke været særlig morsomt. Det er stadig høvd med dig. Vi er oppe ved Karen og Paul Denker, men der er stille, og de sov nu nok med i søvn. Og der var egentlig noget at sige til, fordi jeg er sikker på, at Paul han kørte en mælktur, og der var ting i stallen, der skulle ordnes, før han kunne komme afsted. Så var der noget at sige til, at han tog ud med i søvn. Men Karen, hun er her. Hun går højt op, næsten med udsigt til Himmelbjerg. Og se, der var jo noget med Bente. Han kunne godt finde på at glemme og binde det ned. Men så måtte vi jo have gjort på den gammeldags facon, og det kunne Karen også gøre. Ja, så er nogle dage efter, der kunne vi så begynde med madtærsker. Her er vi ude vestpå efter Kravlen, og det er Johanne og Axel Mikkelsen. Og Axel, han er herude. Han dukker op der. Og jamen, det er jo faktisk helt enestående, at en enkelt mand kunne montere sådan et bæs der, og alene ikke bare høste, men også tærske afgrøden. Jeg hørte nogle år senere, at den der BDJF, den gik også under navn den Ilderkasse. Så er vi ude vestpå, langt ude vestpå, ved Anna og Knud Christoffersen. Og der var også stille. Men Dorte, hun var hjemme. Hun kunne vise mig, hvor de var hen. Ja, de kører derovre. Knud og Erik, og her har vi den røde traktor og den gule madtærsker. Og jamen, de var jo også uforberedt på det. Og det er så ligesom, den kan se på Knud. Ja, hvad vil han nu? Hvad er det, han laver? Og det har vi tid. Det har vi tid til. Men alligevel, goddag, Knud.
Ja, og der blev tid til en snak alligevel. Og Erik, han kunne selv klare det der. Men vi mangler ligesom det gode høstvejr. Det er rigtigt, som det skal være. Ja, men når dagen den begynder sådan, så kunne det jo godt tyde på godt høstvejr. Og solskinsblomster, de reagerer af det. Så har vi ved hende en bus. Ja, der er noget, der fik i hvert fald en læs korn, som både var tørt og godt. Og med gården i baggrunden. Og her har vi så Frede Jeppesen og den bedte Frede. Og de har lige været på visit over ved Georg Mikkelsens marker for at se, hvordan Leif det gik for ham. Her har vi den røde traktor og den gule madtasker. Og det var jo nok fordi, at den lokale smed, han havde valgt at satse for, eller altså fortsat at satse på at sko mælkkuskens heste. For det gik nok af i det lange løb. Nej, han havde importeret, var blevet forhandler af bugtraktor, som i øvrigt var en god traktor, og oven i købet dansk, og en god madtaske ude vestfra. Her har vi Bella Højgaard, og det er Georg Mikkelsen og Ane Møller. Og de her afgrøder, de skulle helst i sække, eller det var så meget fremmed for dem. Her har Georg fundet ud af, at den gamle topknuser, den faktisk godt kunne bruges til at lufte korn op på loftet med. Og den havde så tilpas en kapacitet, at 2 mand, de kunne også at følge med. Guden, hun har travlt i haven. Hun har en stor have, så der er nok at se til. Her har vi Karl Andersen. Og han boede lige over for Damgården. Og her har vi Anna Sørensen og Elna. Og det var jo sådan med den madtasker. Der var ingen korn, der skulle sættes sammen og så videre. Så der kunne godt blive tid til at passe hav samtidig. Ude på marken, her kommer Ib Løsthav. Og nu er det ved at være tør. Nu er det høstvejr i hvert fald. Det kan jeg også godt se. Ja, og på siden der står Johnny Bistrup. Og det skulle I sække her, så I kan tro, at han havde nok at se til. Han kunne godt holde varmen. Så er vi ved Ragnhilde og Torlund ude nordpå. Og jamen, om det var med, hun rette rundt om, eller det var fordi madtasken, for den var forfærdelig stor. Og Christian Hansen, han hjælper til. Men der skulle nok også være 2 mand til for at holde kurven farende.
Ja, så er vi rykket lidt længere ud i nordpå. Nu besøger vi Grete og Christian Laursen. Og det er jo den tidligere husmor, vi lige så et glimt af her. Hun er madmor, og hun skal sørge for, at der bliver lavet noget mad. For Grete og Christian Laursen, de har et godt kålhold, eller hjælpere til høsten. Ja, og som I kunne se her, så går korn går fra tanken, og det blev læst over i en vogn. Og det var derfor, der skulle så mange hjælpere til, for fra vognen, der skal det sørge med puttes i sække. Og her har vi den tidligere ejer af gården, Jens Thøgersen. Ja, selvom der så var travlhed på markerne, så tager vi nogle tur ind i selve byen. Og der, ja, med undtagelse af Georg, som I kunne se, han er på vej væk. Så skal der selvfølgelig, så er der tid til at markere, hvis der er en rund dag. Det var ringeren. Her har vi Oda Hendersen, værtinden, og der har vi ringer og graveren, og det er fødselaren Emil Hendersen, med guderne under armen. Og det er jo dejligt at komme op og strække benene, for det ser ud som om, at de har sat og hygget dem lidt og haft det godt i teltet her i haven. Her har vi Axel Andersen, vognmanden, Erik Hendersen og en familiegæst, og det er Jens Mikkelsen. Ja, og oven på sådan en lille frokost, så er det jo også et og andet at diskutere. Så er vi ved Sinde Mejeri, og vi så lige et glimt af mejeribestyrende Råde. Og Sinde Mejeri er forholdsvis ny. Den er nok en 13-14 år. Og den gamle, den lå her foran, hvor der nu er græsplæne. Og der sker ting og sager omkring mejeriet. Her har vi mejeribestyrende, første mejeristen til venstre. Og der bliver snakket og diskuteret om noget. Og der blev gravet grøfter og så videre. Og det lavede egentlig en forfærdelig svineri. Det er min Maria Bøje. Hun bor her bagved os. Og I kan se, at den har været tæt på hende. Ja, det er jo nok noget med, man brugte af ordet miljø dengang. Men det var nok noget med, at man har fundet ud af, at det var nok alt sammen lige godt, det mejeri, det ledte ud i bækken nedenfor. Så det blev ført op i nogle bakker her nord for mejeriet. Vi kan lige se skorstenen i baggrunden. Og det blev sandelig til et fint og flot springvand, hvis det var. Ja, så er vi lidt rundt i byen. Her har vi købmanden. Og
det er Mads Køge. Og selve købmanden, hun kommer her. Og Preben Hendersen. Længere hen ad gaden til højre, der ligger Brugsen. Og det var Jenny og Hans Jørgen Hansen, der stod for det. Og det går se ud som om, at det var de små folk, han har som kunder i den her tid. Det kunne jo godt tænkes, at dem, der normalt kom på indkøb, de har i antal af. Vi er ved at være så langt henne, at det er også ved at være for kartoffeltid. Og her er Georg Mikkelsen. Det er den tidligere amtsrådsmedlem, Georg Mikkelsen, der er ved at tage kartofler op her. Han har boet i gården her til højre, med bygget så et hus, som vi kan se her bagved. Ja, vi fortsætter med madtastning. Her er vi inde ved Jens Olsen. Og når han nu lige passerer, så kan I se, hvor vi er hen. Vi er altså inde omkring Vesterskoven, og de marker, vi ser foran os, det er jo blevet til et fint villakvarter i dag. Madtaskeren her, der var han der oven i købet udstyret med en presser, sådan at man kunne køre halv med det. Det var presset. Men Anna tror, det var så heldigt. Det skulle virkelig være tørt og godt. Så skal vi ligesom ikke glemme dem, vi begyndte med, altså selvbinderne. Fordi nu har det støjen i nogle dage og tørret og fået den sidste tørre, og nu skal vi til at have det kørt ind. Her er vi ude østpå. Det er hos Holm, Egon Holm, og han står derhjemme og kan se, at mor og så drengen, de kommer hjem med et læs. Der blev også tid til en slur ved Holms, men ellers så skulle vi jo i gang igen. Og her har man så valgt, at ja, nægene skal selvfølgelig ind under taget, men her har man så valgt at sætte dem ind, tærske dem ind samtidig med. Her er vi Knud og Gunhild. Der var heller ingen hjem. Jo, der var noget op. Ja, det var Gunhild. Hun var også ved at køre ind, men det var Rover. Høsten, den måtte lige vente lidt endnu dernede. Så er vi ude vestpå ved Kirstine og Andreas Jensen. Og nu er det tørt. Nu skal vi have det ind. Og over ved naboen, ved Mario Tage Nyhus, der bliver der kørt ind. Det kunne se ud som om, at der har været lidt regn i mellemtiden. Det er sådan, ligesom vi kan se, det er blevet vælt igen. Det er for, at råden, den skal lige have det sidste tørre. Det er Mario, der læser. Gerda. Og Monet, det er inde. Nyhus, der kan holde ud og se på traktoren. Ja.
Så er vi ved Bitz, og det er lige lidt vesten for mejeriet efter Kragelund. Og ja, det blev til et ordentligt læs. Men det var vist så det sidste. Ja, dem med selvbinderne, de har jo så altså fået høst, de har fået korn sat sammen, og de har fået det kørt hjem. Og den sidste funktion, ja, det er faktisk, at så skal marken rives. Ja, så skal der skraldploves. Og her er vi ved Poul Denker. Og ja, det meste af høstarbejdet, det er ved at være på den rette side. Vi er ved at have det meste af et hjem. Og i løbet af kort tid, så begynder marken og naturen at forandre sig. Her er vi oppe ved Thorvald Jensen, og det er jo stadigvæk med heste. Han har set mig, da han kom imod mig, og vi fik en sludder, og han insisterede faktisk på, at inden han kørte videre, så ville han nå hjem og i lidt pænere tøj. Og så er det meste af høstens arbejde ved at være overstøjen. Og jeg tror nok, at det kom en rimelig høst i hus det her år. Nu skal Henderson og Trold op og have surl ringet ned. Ja. Og jeg kan ikke selv lade være med at undre mig over, hver gang jeg ser den her film. Og den udvikling, der er sket i så relativt en kort periode og en årrække. Hvis vi tog den samme tur i dag, ja, så vil vi se, at nogle af de afgrøder, de er helt forsvundet. Og en række nø er kommet til. De forskellige gårde har ændret udseende med tilbygninger og ombygninger. Og flere steder, ja, der er der jo kommet nø folk til. Men det, der har slaget mig mest, det er, at en stor del af de personer, som vi har set på film, ja, de er mere. Så skal Freja, Leif og Hanne have den sidste læs. Hallen kørt hjem. Og i det sidste glimt her, ja, der var som blot meningen, at vi her skulle kunne se, hvordan marker, de har ændret karakter. Og at freden ligesom igen har sænket sig over landskabet. Og hvis nu den
bitte strimmel film, som vi nu har set, måske kan indgå som en lille brik i en bredere helhed. Ja, om hvor rører, om hvor vi kommer fra. Ja, så mener at så er hverken den truffen beslutning eller gerning gjort forgæves. Tak skal I have.